Hvordan kunne den her smukke kvinde komme med herfor? Bare for at være sammen med mig? Det her er virkelig det. Ja, Gud, hun kom bare ind og satte sig ned ved siden af mig. Hun var også virkelig nervøs, ikke? Jeg håbede på, at hvad der end skulle til at ske, så ville det give mig en eller anden form for forløsning, du ved. Ikke er noget seksuelt, jeg tror ikke. Og jeg kunne ikke mærke, da jeg kom hjem, at der var ikke noget usædvanligt, du ved, da jeg gik ind ad døren. Kun af. Og det kommer jeg så i tanke om nu, for jeg hørte den igen. Der var den der lyd. Jeg kunne kun se halvdelen af hende bag døren. Hun stod og så på mig. Ja, men jeg kunne se, at hendes hår var drivvåt og klæbet fast til hendes ansigt. Jeg blev så skide bange, forstår du? Det er bare et sekund. Men det her holdt fandme bare ikke op. Jeg mener, hun var der bare, og det var virkeligt. Jeg mener, hun var lige så virkelig, som jeg kan se dig nu.